God aften. Så er der lune frikadeller. Så lige sidder og besvarer en lang mail i spillet. Klokken 8:15. Jeg bliver lidt træt. Jeg burde bare gå offline og se snart. Så har jeg også fået 4 milliarder i spillet, men det er jo legetøjspenge. Så jeg skal lige med et fragtskib, jeg skal op og hente noget mineral, der hedder pyrite, mega langt væk. 44 solsystemer væk. Og har jeg 60 millioner. Det der, jeg skal lige op og kigge der, jeg har jo 4.200 millioner så. Jeg kan sagtens købe alt muligt, men jeg skal købe noget, jeg kan tjene nogle penge på spillet. Så sådan er det, jeg kunne blive mega rig sådan online spil, og så i virkeligheden så er jeg bare mega fattig. Så jeg tror, man er rig der, fordi man har 4,2 milliarder. Man er nok heller ikke fattig. Spiller man nok først rig der, så man har flere 100 millioner, eller milliarder, 1000 milliarder og sådan. Skal jeg lige spørge om der spiller der har mere end 1000 milliarder. Der er sådan nogle små minipakker der. Det er faktisk meget godt, man kan lige åbne det så på tallerkenen. Man kan faktisk godt bruge, de æsker til at give igen. Man kan godt bruge dem til Lego-klodser eller sådan noget. Så kan man godt bruge sådan nogle æsker til sådan nogle dækdutter, skruer og sådan noget. Så det passer lige til at lave sådan en. Jeg ved ikke, hvor mange gram der er i, 200 gram eller så 250 gram. Der er nok mere i. Det er det ikke, prøv at se, de laver pakkerne mindre og mindre. Så mange gram er der i, der er 400 meget mere. Der er 400 gram i. Jeg synes det var mega let det der. Det er nærmest, jeg tror slet ikke man skulle spise så meget. Jeg tror måske, det er sådan til 2 mennesker måske. 2 mennesker skulle dele 200 gram hver. Og så sådan en frikadelle der. Lad os smide den her ud. Jeg synes det var tilpas til en person den her. Jeg synes ikke det er for meget til en. Det var også derfor jeg vejer 120 kg. Jeg kunne godt måske spise halvdelen og så 2 tomater til. Og så en frikadelle her. Trækket, jeg tror, jeg vil spise nogle mindre voldsomme. Så jeg har også rimelig kedeligt, jeg har sådan et rimelig kedeligt liv alene, så nu får det glæde i at spise 2 frikadeller der. Så jeg kommer jo aldrig ud at rejse eller noget som helst nu. Inden jeg er færdig med at afdrage min gæld, så er jeg blevet så gammel, at jeg ikke kan huske noget, så jeg kan ikke huske noget, hvad jeg skulle. Jeg er blevet over 60 år. Så må jeg jo hygge mig hjemme og så spille computer og så se Netflix. Så jeg kommer nok til at spille computer resten af mit liv. Jeg kommer også til at spille computer, når jeg er over 70. Der er mange rigtig flot computerspil. Det bliver jo så nok anderledes. Det bliver mere bare, at jeg har været rundt et eller andet spil og går og kigger på 10 år. 10 år er computerspil nok helt vildt flot. Endnu flottere så. Og det er det allerede nu jo. 10 år. 2035, der er sådan computer blevet endnu hurtigere også. Det koster stadig 15.000. Jeg kan så ikke købe en nye gamer computer til 3.000. De koster hele tiden det samme. Desværre. Hvorfor ikke de bare lave sådan nogle
Speed gamerne, som du sætte nogle. Men det er fordi, de stopper med at fremstille de der processer, så indtil de laver dem på selv de der indtil Core 10 generationer efter 12 så. Jeg tror stadig de laver 11 12 de der Intel Core 11 12 generation bliver stadig lavet 13 og 14 og så. Men det der computerchips firma Intel, vi har garanteret planlagt deres produktion 10 år fremtid. Intel Core 15. generation er sikkert designet færdigt, de er i gang med at lave nummer 16 nu. I gang med at designe Intel Core 16 generation plus sikkert så småt gå i gang med 17. generation, hvordan sådan lige den skulle være der. Sikkert spise noget mad. Man kan bare lave karryris med bønner på. Karryris, flodtomater så. Når jeg spiser færdigt, så vil jeg gå i seng igen. Jeg putter offline det der åndssvage i online.